Go. Ja. Jamen, jeg skal bruge 4. Kan du skaffe dem til i morgen? Ja. Jamen, det er i orden. Jeg kommer ind til dig, jeg er der om 20 minutter. Det er godt. Hej. Når jeg er på farten, så er det vigtigt, at jeg har mit headset og min bil, så jeg kan komme rundt til min kunde. For mig er det vigtigt, at jeg har en rigtig stilling, når jeg kører bil, så jeg ikke får ondt i ryggen. Skal du bruge 4 store? Ja. Yes. Og så 2 af de andre. Det sørger jeg for, at du får. Det er i orden. God dag. Hej. Efter en lang arbejdsdag, så er jeg træner for at afslutte lidt. Vigtig træning, det er at løfte tom, gør det rigtigt.